Hvorfor har du tænkt dig at støtte det? Jo, fordi man taler så meget om, at der ikke findes fattigdom i Danmark. Det er ligesom blevet helt normalt. Fattigdommen er afskaffet, men det er der tilsyneladende, fordi Røde Kors mærker en større og større efterspørgsel på julekurve og på hjælp og støtte til jul. Så derfor støtter jeg. Det er jo noget, vi alle sammen tager for givet. Vi tager for givet, at alle er glade og har det godt. Og det er der tilsyneladende flere og flere, der ikke har. Og nu har du jo selv børn berørt dig, når du hører, hvor mange børn, der også er ramt her i julen, når forældrene ikke har råd til at holde nogen i jul for dem. Selvfølgelig. Altså, det berører mig dybt, det er klart. Det er jo smadret synd. Og netop også ud fra det der med, at man ikke tror, at folk har det svært, eller har økonomiske problemer, eller der er nogen, der er decideret fattige, så selvfølgelig berører det mig. Og hvad håber du at opnå her i dag med din deltagelse? Jeg håber da, at vi kan være med til at samle masser af kurve ind, og eller penge til kurve ind. Og hvis de penge så ellers kan gå til noget andet og støtte på en anden måde. Og gerne også lokalt. Og hvad vægter du selv højst ved julen? Altså det behøver jo ikke, at det nødvendigvis at være en materiel fest. At i virkeligheden også det handler om at komme ved at sammen og have det rart, og også minde hinanden om, at der er nogen, der har brug for hjælp. Sådan, så det ikke bare drukner i gaver. Det er jo i virkeligheden måske også noget af det, man skal kæmpe med i vores land. På den ene side er der nogen, der ikke har råd til noget, på den anden side så er der nogen, der har råd til en masse. Så jeg synes også, det er vigtigt, at man lærer sine børn, at det er noget andet, det også handler om. Eller ikke også, at det er noget andet, det handler om. Hvordan synes du, det går indtil videre med at samle penge ind? Jeg synes, det går forrygende. Jeg synes, folk er virkelig generøse. Det må jeg sige, og jeg håber, vi får samlet rigtig, rigtig mange penge ind. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.